YouTube. Og i dag der spiller vi ind på Eskes server. Men i dag skin. Hvad skal vi først lave, Ask? Jeg er i hvert fald lidt sulten. Sådan. Så er der noget. Ask, hvad skal vi først lave? Ask, hvad skal vi først lave? Okay, så finder vi ud af det. Jeg fælder nogle træer. Cutting wood. Hvorfor går du ud? Nå, må det ikke være til? Hvad med monstre? Skal vi have dem på fra starten? Okay. Det gør vi. Og PvP, det må gerne være til, men vi skal ikke bare gå og dræbe hende. Det er ikke den her let's play, den er gået ud på. Og det er begyndelsen. Ja, det er begyndelsen. Det, hvis I ikke gider se det, så lad være. Hvis I ikke hader begyndelser, så lad være. Så må I bare gå videre, hvis der er overhovedet flere kommer ud til den tid kigger. Nej, så kan de bare lade være med at se det. I kan helt subscribe eller lade være. I bestemmer selv. Så har jeg skide irriteret. Dum. Hvad var det så? Du bliver træt af det, hvis du begynder at Jeg hate. bygger huset. Dig, der ser det. Bygger hus? Ja. Gør du. Først så skal vi lige... Mit Minecraft bedre virke. Jeg går ned og miner lidt. Jeg miner lige. Skal jeg lave mine? Ja, vi skal bo på den her ø. Så synes jeg måske, at vi skal mine her et sted. Jeg synes, vi skal bo derude på stranden. Lav bare den her miner. Okay. Det må du gerne, når jeg miner lidt. Bare for at vi kan få nogle tools. Ask, hvad synes du, vi skal opnå i vores let's play? Shit, det bliver sådan lidt. Det er ved at blive nat. No. Må jeg få det træ, tak? Jeg skal lige have det her kul. Nu kaster det. Kom nu langsomt. Langsomme.
med min. Jeg gemmer mig bare nede i mine. Jeg hedder monster. Det er nogle narrøv. Ikke Ask. Der får mere. To sek. Og jeg er hjemme ved Ask og bror, så jeg skyper ikke bare. Jeg regner med Jeg kommer op og beskytter dig. Men hvorhen er monstrene? det ved jeg ikke. Nå, der er nogen derovre. Men de spawner ikke på vores ø. Det er dejligt. De holder bare så bare væk. Jeg sætter lys på den, så de ikke bare sådan går rundt. Så de ikke bare Jeg vil gerne spawner. få noget træ nu, tak. Hvor er alle mine ting nu henne? Jeg vil have noget træ. Så kom og tag det. Jeg tror, jeg tabte noget nede i minen. Tabte mine fakler. Nå, jeg tabte noget kul. Så har vi i hvert fald nogle fakler. Det var dejligt. Den er min, den skal vi bruge igen. Jeg er sulten. Og det er Ask, vi spiller med, hvis jeg ikke har sagt det. Nu kommer der en zombie. Der er en zombie, der vil dræbe mig. Men det får det ikke lov til. Der er incoming. Incoming på vores ø. Der er indtrængende. De her kaniner, de skal blive på vores ø. Ikke Ask? Der er ingen trængende. Ask, der er ingen trængende. Bare dræb den. Jeg ser en creeper. Shit. Hvorfor skal du bygge den en gang op af, Ask? Det er jo ikke pænt. Ikke på den måde. Jeg vil have trapper. Jeg fælder lige nogle flere træer. Jeg håber, vi overlever den her nat uden at dø. Ask. Hvad synes du egentlig formålet er ved den her let's play? Hvad skal vi opnå? Hvad? Synes du, vi skal opnå at få et eller andet som en fuldautomatisk et eller andet fuldautomatisk farm eller sådan. Der er 2 zombier på over på vores ø. Der er incoming. Jeg skal gå for hjælp. Der er incoming. Det var svært. Eller 2. Jeg har lavet 2 svære, Ask. Ja.
Ligesom de her... Nå, hold du dumt. Selvfølgelig. Lidt. Jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø den første net. Jeg har brug for hjælp her. Hjælp! Jeg dør. Ash, jeg dør. Det er mit problem. Se mig nu. Ja, jeg vil godt se dig. Du er bare en pige, som der har alt. Som der bare ingenting har på dig. Hvad fanden tror du, jeg skal bygge huset? Jamen, så se mig. Jeg er kamp. Jeg er klar til kamp. Det ved jeg. Hvad? Hvad? Hvorfor det, bror? Godt skudt. Hvor er det tæt? Du kan komme over snart få noget. Hvad kan jeg få? Det er bare på den zombie der, den får lyst til at gå over til vores ø. Og så dræber vi den. Hvad? Kan du ikke gøre sådan, de også kan se, hvordan jeg sidder og spiller? Så når du skal også optage dit skærm, så. Det kan vi gøre i næste episode, Jeg må ikke hvis jeg kan finde ud af det. Godt skudt, det dør lige med. Det må du ikke. Bliver det morgen? Det er godt. Jeg er vildt sulten. Ask. Det du har brug for. Hvor hjælper du ikke også med sang? Jeg har flere træ. Og så bruger jeg mit svær til at hugge træ. Du skal ikke hugge træ med sværd. Det er jo ikke det, du har fået dem til. Du bruger dem bare til alting. Du bruger også dit sværd til at bygge hus med. Snart. Vil jeg gætte på. Er det nu for lille? Nej, det er ikke for lille. Det der, det er faktisk tilpas. Jeg graver lige sandet. En tak nu. Eller har der to? Hvorfor? Fordi jeg vil have det sådan nogle gange. For at være med. Det ved jeg ikke. Det er en mere tak. Hvorfor? Vil du lave glas? Nej, jeg vil have sådan, der er 3 træ med, og så er det sådan en trappeart. Det forstår jeg slet ikke, men du kan bare selv lave det. Hvad? Du kan bare selv lave det. Så går jeg ned og miner. For jeg mister min pile, det er dejligt, at jeg tabte dem. får en overraskelse, når huset er færdigt. Så den sætter seeds. Så laver jeg en farm.
så skal vi ikke. Den her, den er meget værdifuld. Jeg fandt den fra en zombie. Ask, du dør ikke så tit, vel? Så skal du passe på den her gulerod. Men du må ikke æde den. Du må ikke æde den. Kan jeg få den igen? Så. Det var faktisk meningen, det skulle være sådan med Bob, så for fast sådan der. Jamen, jeg ved godt, hvordan man gør. Nu skal der være sådan 3 lige her. Så 3 der. Sådan her. Ja, men det skal være sådan noget Bob og noget hop. Det skal være sådan der så. Ja, men det skal også være sådan noget. Nej. Så lader man lige på din øks. Skal jeg lave en øks? Og så skal jeg bruge alt det. Undskyld, Ask. Spiller vi, mens at Ask han gæt på det. Kiwi. Nej. Så det var dejligt, det gik godt. Hvor lang tid skal jeg så have for at få min sidste sit? Det var min sit. Spy. Jeg tror, jeg går på jagt. Hvor fedt vi er tæt på sådan en de der dark oak wood skov. Fordi det er noget godt træ. Hvad? Skal vi bo sammen? Vi kan da bygge hver vores kistehus og sådan. Bare fordi min mand han er sulten. Dør jeg også. Bare æde det som jeg. Hvorfor jeg tænker på det? Nej, du skal tænke nu. Jeg er allerede level 4. Er du overhovedet level, Ask? Det er også mad til dig, hvis du er sulten.
Der er også nogle får her. Hvad er et får, de bliver lukket af? Er det ikke hvide? Vi lader dem gå rundt. Fordi de er fredet får. Vi skal ikke have muligheden, vi vil gerne have en kat. Det bliver svært at finde. Kan du finde ud af at klippe? Klip? Ja, i videoen. Ja. Hvorfor? Jeg kan ikke klippe alle forne. Nej, der er masser. Det gør noget meget. Jeg gør det, fordi vi er sultne. Sådan vi ikke kunne få af det. Og husk, I må ikke drikke... hvad er det for en Red Bull? Man ikke må drikke. Egentlig. Den er beklaget. Den med blåbærsmag, fordi der er for meget tryk på det. Og jeg har fundet græskar. Det sagde de i radio. Det er en til brødkongen. Vil du se, hvad fanden det er, jeg mener? Der skal lige have alle de her græskar. Hvad gør du nu, Jensen? Gør hvad? Det der hemmelige noget. Dem de ikke må få at se. Der er meget. Det er meget hemmeligt. De må ikke få jer at se. Vi sætter bare lige mikrofonen fra. Nej, de må heller ikke se chat eller noget. Jan? Min Jan. Vi skal noget meget hemmeligt. Nej, det kan vi gøre efter optagelsen. Ja, hvis det er noget med snyd, så gider jeg ikke. Du skal ikke have en kat. Jeg har fundet solsikker. Men vi har en regel her på serveren. Vi må godt TP. Det kalder vi ikke sådan noget. Velask. Nej, fordi der er flere solsikker. Det bliver nat. Jeg har fundet grise og alt muligt. Så er jeg hjemme igen. Jeg er sulten, fordi jeg spiller rådden. Fordi jeg spiser rådden på. Så jeg hungrer. Du spiser det bare. Hvad med mig? Der er lidt tilbage til dig også.
Jeg har noget godt lys her, Ask. Der pinder en fakler. Nu der lægger det lidt. Jeg synes også, at den her video skal vi lave forberederi. Ind på den anden server. Og så klipper du lige. De kan jo godt høre det, Ask. Jamen, der klipper du lige. Jamen, vi skal jo ikke gøre det herinde. Nej, fordi det er jo den her server, vi optager på. Jamen, så kan du se. Jeg gør lige sådan, at det ikke lægger så meget. Sådan, så lægger det slet ikke. Det er så meget. Det her, det er meget pænt og lys. Skal jeg gå på monsterjagt, Vask? Eller er det for tidligt, synes du? Hvad? Jeg er ved at lave som selvom du vil på monsterjagt, det er ikke noget, jeg skal finde. Jeg ved godt, at det ikke sidder særlig godt, det her. Med de her ting, dem kunne jeg godt Så tror jeg, til. at den venter, når vi er på vej herover. Hop, snop, så er vi færdige. Nu ser jeg dig. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid jeg har optaget. Hvad? Jeg har ingen idé om, hvor lang tid jeg har optaget. Det er da ikke bare pænt ud. Hvad? Jeg bliver for fuld! Og jeg kommer op og hjælper dig. Der er en mini-zombie på en kylling. Jeg kommer og hjælper dig. Du skal ikke dræbe den, de skal sende på optagelsen. Hvorfor? Jeg kommer til at dræbe den. Du dræbte mini-zombie. Ja, Kunne jeg høre. du skulle også se den lille løb efter mig, hvor den kører. Lige til. Jeg går ned mine videre. Jeg er sulten efter røden bjerne. Jeg er sulten efter rød mad. Tak for det. Jeg har ikke noget blue kill. Bror. Jeg har ikke noget blue kill. Det er sådan, vi kan komme ned på et godt lag. 33. Det behøver du heller ikke. Bare ned på et godt lag. Så jeg kan finde noget jern. Så var udhul et stort sted. Så jeg også lave kistehus.
Hvad for noget guld? Men det kan jeg ikke mene. Det var min lille. Jeg vil se, om man kan få det med i sådan en her. Nå, det kan man ikke. Jeg har fundet noget guld, men jeg har ikke fundet jern. Flot hus, Ask. Der er mange skræmmende ting i mit liv. Men det var fandme en stor røv. Ja. Så I egentlig den film færdig? Det kan jeg. Gjorde du det, bror? Og så film færdig i går. Hvad med dræber den lille kanin? Jeg dræbte nogen. Ja, det ved jeg godt. Ask, jeg har noget til dig. Ask, jeg har noget til dig. Hvad? Værsgo, Ask, så har du noget øks. Nej. Hvor er jeg tager ind? Skal vi takke af for den her let's play? Eller den her episode? Med incoming på besøg. Jeg skal lige se, om taget det virker. Der er incoming. Hvorfor det, Ask? Hvor lige hurtigt det er. Gør det. Der er incoming. Ja, okay. Vi ses YouTube. Men... Og mit navn er Nancy, det er okay.